Mit navn er Thor Madsen, og dagens emne er legalisation af hash. Over hele verden blev dette emne debatteret, og allerede i Uruguay har man taget meningen om, at hash skal lovliggøres for at ryge, sælge og købes. Synes du, hash skal legaliseres eller ej? Jeg synes, at hash skal legaliseres. Hvorfor? Fordi at man kan alligevel få så stor adgang til det, og at alle dem, der vil ryge hash, de ryger allerede hash. Så hvis man ikke legaliserer det, så flytter man alle penge, alle indtægterne fra banderne over til staten. Synes du, hash skal legaliseres eller ej? Jeg synes ikke, det skal legaliseres, fordi at for store doser af hash, det kan være dårligt for befolkningen, fordi det påvirker hjernen. Og hvis det bliver legaliseret, så bliver det højst sandsynligt også billigere, fordi at der ikke er nogen risiko for, at det bliver taget, og folk, der sælger det, kan blive sat i fængsel. Som dem, der arbejder på det sorte marked, eller i Queen Lake District, som det hedder i Danmark, de sælger det jo. Synes du, hash skal legaliseres eller ej? Jeg synes, det skal legaliseres. Hvorfor? Fordi at, som det er lige nu, så er der rigtig mange sorte penge, der bliver tjent på hash. Og de sorte penge, det mister staten jo. Det er jo penge, som penge, som staten kunne have fået. Men på den måde, som det er lige nu, så får staten ikke nogen penge på det her hash. Samtidig de mister rigtig mange penge ved at prøve at bekæmpe det, ved at prøve at sætte politistyrker ind, ved at prøve at finde ud af, hvem der har det. Det bruger rigtig mange penge på det. Hvis vi nu legaliserer det, så kan vi skære ned på en hel masse omkostninger. Plus vi kan dosere, hvor meget dosere. Altså vi kan gøre det mere acceptabelt, eller vi kan gøre det sådan, at folk ryger mindre i forskellige mindre portioner, end det man normalt vil købe. Synes du, hash skal legaliseres eller ej? Jeg synes ikke, det skal legaliseres. Hvorfor ikke? Fordi at det er dårligt for ens helbred, og man har ikke brug for det. Synes du, hash skal legaliseres eller ej? Jeg er for, at hash skal legaliseres, fordi jeg mener, at det vil stoppe en masse af bandekriminaliteten, der foregår i Danmark. Med os i dag har vi en gæst, og Hørsholm Kommunes borgmester, Morten Slotved. Goddag Morten. Jeg ved, at du er inde i politik, og det vil vi gerne have en vide. Er du for eller imod legaliseringen af hash? Jamen, jeg synes helt klart, at hash det er noget værd noget, så derfor er jeg selvfølgelig imod legaliseringen af det. Men hvorfor mener du, at det ikke skal legaliseres? Jamen altså, jeg synes ikke, at vi har brug for, at rusmidler det skal frigives. Jeg mener heller ikke at lempe vores rusmiddelpolitik, som den er nu om dagen. For lige nu, der har vi også alkohol, som er tilladt, og det synes jeg er nok. Hvis det bliver legaliseret, er det så en trussel mod samfundet, eller en god ting? Jamen altså, jeg er ret overbevist om, at det vil være en dårlig ting. Men, som du siger det, i andre lande, som f.eks. Uruguay, har de valgt at gøre det lovligt. Hvad er din mening om det? Jamen altså, jeg synes helt klart, at det er op til landet selv at bestemme det. Altså, hvis man har lyst til at udfordre landets grænser og prøve med fri hash, så er det selvfølgelig okay. Men altså, min personlige mening om det er, at det kommer ikke til at ske i Danmark. Fordi at, jeg synes, det er for meget at gå fra sådan et stort punkt, altså at hash det er ulovligt, til at det er lovligt, fordi det giver rigtig store konsekvenser i samfundet. Men altså, hvis jeg synes, at man skulle gøre det, så skulle man gøre sådan noget med, altså at man fik det i sådan mindre perioder, hvor det var lovligt, og så kunne man se, hvordan det gik, og så kunne man få erfaringer med det. Men så jeg synes, det er lidt for stort at gå fra en ene mulighed til den anden. Men så må vi sige tusind tak, Morten Slotved. Vi er glade for, at du kunne komme og besøge os i dag. Seniors News, vi slutter af herfra. Nice. Så skal vi bare lige klippe det der ud. Ja.